украл у Клари украл корали, а Клара у Кали украл кларинет. Кларинет. Jeg hedder Mathilde Kimmer, jeg er 39 år, og jeg er Ruslands korrespondent på Danmarks Radio. Jeg var 21 år, da jeg var flyttet ned til min onkel i Paris, som er russisk gift. Og så min russiske tante Jeva, som mente, at jeg godt kunne trænge til noget russisk finkultur, formentlig kultur i det hele taget, og som i den grad bad mig om at blive henskrevet på universitetet, og det skulle være i St. Petersborg, det skulle være i hendes fødeby. Og så jeg tog dertil og læste et semester i det her helt vilde land, og alting ved Rusland fascinerede mig. Så jeg tog hjem og begyndte at læse journalistik og russisk. Jobbet som korrespondent er jo alsidigt, tror jeg, meget dækkende. Altså, jeg skal jo kunne levere nyheder og analysere hurtigt, hvad der foregår i Rusland, og levere det til radioaviser, til tv-aviser. Jeg skal også lave lange formater, og jeg skal stort set altid lige kunne aflevere en god idé, hvad foregår der i Rusland, noget som vi ikke har set nogen andre steder. Og hvis man er nødt til at spise det, andre engelsksprogede medier har småtykket på, og så gylpet op, og så præsentere det som noget til de danske seere, så bliver det markant mindre interessant. Jeg vil gerne sige, at det var Pushkins digte eller Dostojevskijs romaner, der fik mig til at elske Rusland, men det var det ikke. Det var helt almindelige russere, og deres lyst til at leve og føle og gribe det, man er i. For mig er russisk et overdrevet, passioneret sprog. Det er stærkt og kraftigt, og jeg kan huske, at jeg nogle gange har tænkt over de her folk, der synes, at italiensk og spansk, det er så sexet, og for mig var det bare altid russisk, fordi det er råstyrke. For mig er russisk sådan en fuldstændig vidunderlig cocktail af lyde. Der er de bløde, fine altså nuancer i vokaler, hvor du næsten ikke kan fornemme det, hvor at min nuværende russisklærerinde, altså hun får helt sådan røde kinder af begejstring, når jeg rammer den. Og så er der de der hårde maskuline, hvor man næsten lyder som om, at man er vred på den, man taler med, men det, sådan skal det lyde. Så for mig er det den der, for mig er det poesi at høre russisk udtalt smukt. Hvis vi tager en af de bløde lyde, så kan vi tage kærlighed. Ljubov. Ljubov. Altså det er jo simpelthen, man kan næsten mærke, hvor dejligt det er, ikke? Og så, hvis jeg kan finde et hårdt ord, altså kærlighed og køleskab, ikke? For de to vigtige dele elementer i ens liv. Så kholodilnik. Ikke? Bum, der er koldt og lige til sagen. For mig har det været afgørende at kunne russisk og også kunne orientere mig på ukrainsk i konfliktområder. Og det er jo fordi, en ting er, hvad de kan fremstamme på på engelsk, eller hvad en tolk siger, men det handler jo også om at kunne afkode ting selv. Jeg vil jo heller ikke kunne slå en sludder af med en eller anden menigsoldat, så jeg vil sige, at det gør kæmpe forskel for nuanceringsgraden og ens egen oplevelse af virkeligheden, at man forstår, hvad folk på deres eget modersmål siger til mig og til hinanden. Jamen, jeg kan sagtens tale russisk. Jeg kan sagtens kommunikere med hvem det skulle være på gaden, men jeg taler ikke formfuldt russisk. Og mit mål er at kunne fungere fuldstændig uden tolk, også i et politisk interview, og derfor bliver jeg ved med at lære russisk. Jeg har haft en russisk team i morges med en meget lang debat om fertilitetsbehandling, hvor der var nogle begreber. Nu kan jeg for eksempel både sige sædcelle og et embryo osv. På russisk. Jeg synes bare, at det er helt fantastisk hjernegymnastik, og også blive ved med at udvikle mit sprog. Det vil jeg i øvrigt også gerne med mit danske sprog. Bliv ved med at udvikle det. Altså, det er jo ikke sådan, at når du er blevet 25, at så skal du holde op med at lære noget. Og det er jo ikke noget med, at hvis du missede det i folkeskolen, så får jeg nok ikke lært fransk. Altså, det handler jo bare om at ville det og dedikere lidt tid. Jeg mener ikke, at man kan tale for mange sprog. Og det, der jo er mirakuløst ved sprog, selvom de ikke engang tilhører den samme sprogstamme, det er jo, at det er jo nemmere at lære sprog, når du kan sprog. Så hver gang du putter et nyt sprog på, så er posen allerede halvfuld, når du starter. Det er jo ret vidunderligt. Sprog bider jo ikke. Det handler bare om at gøre det, kaste sig ud i det.